Ja, og vi plejer gerne så lige at synge en lille sang for vores bryggeri, når nu vi kommer rundt. Og der må I gerne synge med, for det er en, I kender. Er du trist og har du sorg i sinde, så søg ind, hvor du kan finde trøst. Drik Albani, så vil solen skinne, og du bliver befriet fra din tørst. Stemningen er tryg med den fynske bryg. Humle og lidt gær gør den populær, når den hældes på de grønne flasker, og den giver dit liv, især det sker. Kom ind, så får du et kys.